Er det min lille lærkefugl, der er kommet hjem? Ja. Hvornår kom det lille egern? Lige nu. Kom, Torvald. Kom og se, hvad jeg har købt. Jeg har ikke tid. Køb, siger du. Alt det der. Har du nu været ude at bruge penge igen? Men i år må vi da slå os lidt løs. Det er den første jul, vi ikke behøver at spare. Ved du hvad, øsle kan vi ikke? Jo, lidt kan vi godt øsle. Bare en lille smule. Du kommer da til at tjene mange penge, Torvald. Jo, fra nytår, men jeg får ikke løn før om et kvartal. Så kan vi da låne en hund. Nora, du er lidt sindig. Sæt, jeg nu lånte 1000 kroner, ja. Du så brugte dem. Jeg var så, hvis jeg fik en tagsten i hovedet dagen efter. Nej, du må da ikke sige sådan noget. Jamen, hvad vil du gøre? Hvis det skete, ville jeg da ikke tænke mere på de penge. Jamen, hvad med de folk, jeg havde lånt dem af? Og hvem bryder sig om dem? Det er jo fremmede. Nora! Du er kvinde. Nej, alvorligt talt, du kender mig. Ikke noget med gæld, ikke låne penge. Man bliver bundet af det. Et hjem, der var bygget på gæld, ville kvæle mig. Nu har vi to undgået at låne til i dag, og det vil vi blive ved med. Ja. Men du ved? Nej, nu må min lille lærkefugl ikke hænge med næbet.